hedder Rika, 23 år gammel. Jeg kommer oprindeligt fra Jylland, men lige flyttet til København, hvor jeg boede de sidste 3 måneder. I dag er vi her for at få taget nogle billeder til forsiden af VMAX. Så hvis du vil se mere til mig og Danmarks tredje flotteste bil, så køb det nyeste nummer af VMAX.